Camilla kan tælle til 10, Camilla tæller til 10, jeg kan tælle til 10, siger Camilla. 5, 6, 2, 1, 9, 4, 522 er 10, siger Camilla. Og 2 og 1, siger Camilla. Jeg er glad, siger Camilla. Jeg er en glad pige, siger Camilla. Camilla kender julemanden. Jeg kender julemanden, siger Camilla. Hej, jeg er julemanden. Nummer 26.564.845 og 4. Måske. Jeg kender ikke Camilla, siger julemanden nummer 26.564.845 og 4. Måske. Hun er handicappet og glad, siger julemanden nummer 26.564.845 og 4. Måske. Da Camilla, som er handicappet, hvor lille har Camilla, som er handicappet, prøvet at fiske det rigtig sjovt, og Camilla, som er handicappet, blev glad. Jeg har prøvet at fiske, og det er rigtig sjovt, at jeg bliver rigtig glad, siger Camilla, som er handicappet. Camilla kan stave til rigtig. KRSLDFRTIRE. Og sådan staver man til rigtig, siger Camilla, som er handicappet og glad, siger Camilla.